Det er flot kørt. Det er lige prøvet at være det flying fish. Nu kan du bare kaste den over måten. Jeg tror, vi mangler Morten og... Morten og Mads er de eneste, der mangler at kæmpe nu. Nej, han skal til at starte nu. Efter den her kamp starter han. Så og kig på Morten. Vinder på guillotine.